nogle gange føles som en straf. Når forsvarsmekanismen går i hak og tror, at den har forudsagt faren, før den er trådt i kraft, for så er den faktisk med til at sørge, for frygten står ved magt. Den burde passe på mig som min bodyguard, men får mig snart til at frygte, for jeg bor det snart, og angsten for at dø spiller på, den har mig hånd i skagtig, som om at den overlagt går på mig, når min krop er træt. For når jeg slap, går jeg straks i knæ, ligesom et nossespark. Kan kun krydse mine fingre, for det stopper brat, for hvis jeg bukker under for det pres, bliver jeg holdt til fange, så alvorligt bange, jeg isolerer mig på min post. Frygter for dagen, nyheden bliver overbragt, og diagnosen hedder knoglekræft, så I kan lige så godt kontakte en sovende præst. For det ville ikke overraske mig at få billetten, ved at døden altid holder vagt. Men kan ikke bortforklare mig med, at jeg ikke er ordentlig rask. Nu er det klokkeklart, det kan dog overvælde koncentrat af undertrykte følelser. Fra de år jeg bar min klovnedragt, der stormer frem i form af angst og fucker med mit åndedræt. Kan komme på rette spor ved at åbne op og snakke ærligt ud om hvordan jeg har det med det. For så kortene lagt på bordet, og så er der mulighed for jeg får lov at starte på ny og reparere det der ikke længere står intakt. Var for sent, havde stået stille så længe jeg ikke kunne mærke mine ben. Og det var svært at forene min hjerne med ideen om at jeg skulle færdes alene i periferien med et hjerte af sten. En tom skal er per definition blind for sit kerneproblem, så jeg skrev kærlighedsrim til manden med len. For i det mindste vidste jeg, at smerten var ærlig og ren, og døden er ikke en eskapade. Den er en kærlighed serenade for dem, hvor sindelaget er splittet ad. Var virkelig havnet i fedtefadet, blev vågen om natten og overvejede, hvad jeg kunne gøre for at hvile i fred. Men havde ikke det, det krævede, slip fri fra min skriveblokade. Indre vrede, hende spærret på et billedlærred, alt var blevet rutinepræget. Hintet af det, jeg lavede, gav mening, jeg havde det som Sisyfos med sin sten på bjerder. Uden motivation til at skrive, gav jeg slip på refleksion. Der var roden til min tvivl, søgte selvdestruktion. Det gav ro at være stiv, men inden du slog selvmord, stoiske superperspektiv. Det kræver kun et enkelt ryk for struben med en kniv. Og jeg kom, da jeg tænkte på, hvor blodigt det kunne blive. For sådan er det, jeg være kronisk depressiv. Man er ikke bange for at dø, når man har mistet mod til at leve. Jag skulle hälsa till er från vår gård där hemma.